Har I nogensinde set det der amerikanske hjemme? Ja, ja. Det er også sådan en videokamera, den får en klap af. Tilbage med. Jeg kan komme længere nu. Ja, han følger i bil. Det siger vi gerne, men så er det jo ikke bil. Og lad op med det her, for det er lidt åbent. Jeg trækker den anden herovre. Du kan jo godt køre tilbage, for det er faktisk ikke gået. Du må ikke vælge den anden bil. Du vil heller, at vi river hans spejl af. Den er stor. Det er faktisk, at det er tæt at blive ved. Så kommer det godt, at det er en god. Tag lige det grønne af.
Der er en, der har taget sand med op på. Bare prøv lige at se, hvordan den bøjer der. Det er min, ikke? Ja, det. Jeg tror, det er vigtigt. Jeg bliver set over ved Jesper Borgsens side. Der gynger. Så kommer det i stræk. Ja. Ja, det er der. Det er, når den overbelaster. Det blinker helt vildt. Der er ingen klapsel til sig. Nej, der var de så optaget af, at vi skulle se, hvor hun går kører. Der er ingen hund og hoved. Nej, han lige efter det. Ja. Ja. Jeg har ikke været nok. Og så skal vi lige have en snak. Så er det ikke nogen, der skal gå tør for diesel, hva'? Jeg har bare skabt en hund over mere end nogen, ikke? Det er meget træt, for sådan et er det ikke. Hvorfor er det ikke på grund af overlæst i bip og sådan? Ja,
Op af. Vi snakker godt, hvad jeg skal. Ja, vi snakker godt. Politiet kommer efter dig nu.